Spørgsmål til Mette Bock, der er Liberal Alliances spidskandidat i Sydjylland. Hvorfor er efterlønnen en luksus, vi ikke længere har råd til? Efterlønnen, den blev skabt i en tid, som er helt anderledes end den, vi kender i dag. Den blev indført på et tidspunkt, hvor der var massiv arbejdsløshed. Der var flere yngre og færre ældre, end der er i dag. Dengang regnede man med, at ca. 20.000 mennesker ville gå på efterløn. I dag er det mange, mange, mange flere. Og sådan som efterlønnen ser ud lige nu, der koster den Danmark 17 milliarder kroner om året. Vi står i en situation, hvor vi nu er i en vanskelig økonomisk situation i de kommende år, og vi ved, at udgifterne til ældre bliver større, fordi vi har store årgange, som bliver ældre, og meget små ungdomsårgange. Derfor må vi sige, at nu er vi kommet dertil, at vi ikke længere har råd til efterlønnen. Det er ikke et spørgsmål om at stjæle fra de ældre. Det er et spørgsmål om at sige, at raske ældre skal arbejde længere, end de gør i dag. Så vi vil løfte pensionsalderen, og vi vil afskaffe efterlønnen helt. Dermed kan vi få råd til at lave en ordentlig omsorg og velfærd for vores børn. Vi kan sikre vores skoler, vores sundhedssystem og sørge for en ordentlig ældrepleje. Så det er et spørgsmål om at prioritere de midler, vi har på en rigtig måde. Og de ældre, som så er den ene eller den anden grund er nedslidt, jamen de må over på nogle andre ordninger. For selvfølgelig vil der være mennesker, ikke kun på 60, men måske også desværre på 55, som ikke længere kan være på arbejdsmarkedet. Og dem må vi så sørge for på anden vis.